Med Gaka, han har sagt. Filmer du stadigvæk egentlig? Ja, nu filmer jeg igen. Jeg slettede den anden. Den var ikke særlig sjov. Gabum! Vi mangler sgu da en låg. Den er der. Hvorfor taber det ikke bare rundt om i stedet for? Fordi det ryger sgu også af. Hvad fanden er hullet nu? Ja, nu taber du det hen over og holde din dør. Ja, undskyld. Jeg ved, om jeg skal bruge samme hånd, så jeg ikke kommer mere til skade. Det var måske en god idé. Det ved jeg ikke rigtigt. Det synes jeg er en dårlig idé. Jeg skal lige have. Ikke min anden der. Vi kan lige fjerne det her bast i der askæg der. Det bliver helvede til. Ja, René, skal du ikke lige tage det her? Og lad være med at holde ved det, men de smider bare helvede til mennesker. Hvad fanden kan du lære dig, eller hvad? Nej. Der er en sporbombe! Så ved du, hvordan vi laver raketbiler nu også. Hvorfor tror du, jeg